Hej, det er Mark fra Palerac. Jeg står her med Babola Technical Viron. Technic er et diamantformet bat. Det vil sige, at sweet ligger højt, og det er altså med til at give dig en masse power i dine slag. Det, der er at ved det bat her, det er, at det er en carbon -ramme, men overfladen her er så altså lavet af en mix mellem carbon og fiberglas. Det gør, at den bliver en lille smule hårdere, men der er altså stadigvæk en masse tilgivelse fra fiberglassen. Selvom det er et powerbat, så er den stadigvæk i den lette ende, dog har den en lille smule tyngde ude i hovedet, men det er det, der giver dig noget mere power i din slag. Ballet her har en lille smule mønster i overfladen, som er med til at give dig en lille smule spin i bolden og lidt bedre greb. Når vi snakker om greb, så har ballet her et lidt længere skaft, og det er altså det, der giver dig en lidt større frihed i dit greb. Ballet her henvender sig til den let øget eller øde spiller, der søger en lille smule mere power i sit spil, eller måske bare spiller lidt mere aggressivt og smasher lidt mere. Du kan finde Bertet inde på paddleback.dk eller komme forbi butikken i Horsens. Vi ses!